Hvordan har det været at vandre i bjergene? Det har været meget spændende og meget nyt for en. Det er noget, man aldrig nogensinde har oplevet før, og man heller ikke kommer til at opleve. Hvad så du frem til så om morgenen, da du stod op? Det er nok at se sådan der, hvor hårdt det skulle blive, og så til at komme frem til målet og tænke, jeg har klaret det. Hvordan synes du, bjergene har været i sværhedsgrader? Jeg synes, det har været rigtig hårdt, fordi først så skulle vi gå 800 meter op. Og så næste dag, så skulle vi allerede gå 300 meter ned. Og hvor skønt kunne man lige vende os til, at vi skulle gå opad. Så vi havde alle sammen rigtig ondt i knæene og i lårene og i lægene. Og hvor højt er det højeste bjerg, vi har besteget? Det var 2,5 kilometer. Det kan godt være, at det ikke lyder så meget, som de andre siger. Det er næsten 100 gange op ad Rundetårn. Nu er vi ude at rafte i 2 dage. Hvordan synes du, det har været? Jeg synes, det har været rigtig hyggeligt, og jeg synes, det har været rigtig spændende. Hvor langt sejlede I så? Den første dag, der sejlede vi sådan 12,5 kilometer, og den anden dag, der sejlede vi 25. Var det meget hårdt? Jeg synes faktisk, det var så hårdt, fordi at vi samarbejdede alle sammen, og der var 2 foran, de skulle sørge for, at det hele fungerede. Så jeg synes, det var så hårdt, at vi alle sammen samarbejdede. Var der noget sådan, altså, hvor du bare tænkte, nej, hvad sker der nu? Ja, fordi at, vi var det bagerste hold, og så ser vi lidt fremad, og så er der bare en båd, der direkte tipper over, så alle de voksne og sol og sådan noget, de ligger bare nede på vandet, der blev lidt bange. Tænkte du også, det ville ske for dig? Jeg tænkte, at det sker ikke for os, men da vi så kom derop, så tænkte jeg, oh my god, vi er alle sammen i råbejde. Men det skete ikke, fordi vi var seje. Hvad så, Lisa? Vi laver skødebold!